enige om, at vi kommer ud særlig godt. Men til 15 minutter og frem efter, der ser det faktisk fornuftigt ud. Vi kommer til nogle chancer. Men der laver alt for mange af de her små tekniske fejl, som vi lavede. Så vi smider alt for mange bolde op. Lav stige bolde fra den bane til sidst. Så heller lige vende og køre den rundt et par gange, ikke? Det er rigtigt. Og så må lige var lidt tilbage, så han også kan tilbyde sig og sådan noget der. Fordi det der, det var bare op til dem, og der var ikke nogen Magnus Hansen i siden og sådan noget ting der. Så vær opmærksom på det, og så er den altså, det er en hoppebane igen, den hopper og danser. Vi skal have en berøring, der på bolden. Vi skal hurtigere, og vi skal være hurtige til at vende med bolden. Men lige bare hurtigere på bolden. Jeg synes, en af anden gik bolden, få den afleveret videre. Det kan simpelthen være noget.